Hvad fanden, Karoline? Arbejder du her, mand? Ja. Yeah. Okay, det ansætter sgu da hvem som helst. Det kan være, jeg kan få et job her, eller hvad? Hvordan fik du jobbet? Ah, okay, så foretrækker jeg sgu kontanthjælp. Har du søgt 2 job i sidste uge? Ja, selvfølgelig, mand. Hvorhenne? På nettet, ikke? Jamen, hvilken firma er? Firma, hvad snakker du om, mand? Du skal sende 2 ansøgninger om ugen. Ja, okay. Jamen, det har jeg sgu ikke lige haft tid til. Jeg skulle lufte hunden og sådan noget der. Det skal du. Ellers trækker jeg dig i din kontanthjælp. Og det er pis skider sgu ikke, mand. Jeg finder et job i stedet, mand. Ja, jeg kommer ikke tilbage, mand. Hvad så? Er det her, jeg kan få skejser for at rive banditten, eller hvad? Ja. Hvad giver det? 400 kroner. Fedt, mand. Giver du en hånd med, eller hvad? Nej. Okay. Har I sådan nogle blade, eller? Nej, mobil. Okay. Men kan jeg låne din? Min er lidt tør. Nej. Man skulle da have et eller andet, jeg kan kigge på, mand. For helvede, mand. Hvad sker der? Så er jeg tilbage. Hold sammen, eller hvad?